good. Vi skal sejle ud i noget, der hedder Hammervandet. Det hedder det farvand, der går uden for Hammeren. Det er et meget berygtet farvand. Det er det mest urolige farvand i Østersøen. Vi skal bare lige passe på at holde hænderne indenbords, når vi kommer udenfor. For det er hajfyldt farvand. Nogle meget glupske nogen, der hedder hammerhajer. Ej, det kan det høre dig om. Hvis I ser en, så skal I bare sige hej hej. Der sker ikke noget.
en særling. Yes, nu er vi klar til, vi er lidt over ved Røggestenen, nu skal vi videre. Jonskapellet. Meget spændende. Den er kæft. Fuck, den er gigantisk! Den er for satan! Okay, jeg gider fandme ikke være, når der er så stor en. Don't do that. Rigtig fucking mange edderkopper. Ulrik! Hej!
sagt. Hvad kunne I tænke? YouTube, we back. Den største is, I har. Ja, en Apollo, ja. Så er den død. Det er det, jeg siger, en vaffel i en vaffel. Hvem tager den? Du tager med to hænder. Og I tager den med uden for at spise. Ja, ja tak. Okay. Okay, forstår vi ikke, hvad det er? Ja.